har ingen idé. Se hjælp. Wow. Jeg synes, jeg kan se den overalt. Det ser jeg ikke. Nej. Nå, det var kæft. Det er en svær spil. Bare svært. Det kan lige lukke døren. Jeg kan bare ikke så godt lide stangen den længere. Gå nu derovre, mand. Du gør Den er derovre, du må da møde din fjende. Hold nu bare se. Hvor er den? Jeg ved det ikke. Jeg har fået den med min seng. Den skal bare derhjemme, jeg gør selv. Sådan er det bare. Så kommer Tag den den til at nu. sove her. Det kan være den. Så er jeg nok. Kan du magte den? Den er jo ikke. Kom nu, krig og sted. Det kan være, den er nede i hjørnet, mand. Sidder nede i hjørnet og venter på dig. Gider ikke på dig hen. Nej. Please. Nej, det gider det ikke. Det er da ikke bruge min kræfter på. Hold kæft. Hvor er det kun magten hurtigt, mand. Gå nu ned derfra. Du er røv. Prøv lige, hvad hedder magten? Nej. Hvis den er der. Hvor fanden er det nu? Årets første gang. Det er simpelthen forfærdeligt. Jamen, jeg kan ikke fortsætte aftenen, før jeg har nakket den der. Det er du godt klar over, ikke? Jamen, det kan jeg ikke, så jeg kan ikke sætte mig ned og slappe af og se en film, før det der stangen, det er forsvundet, så altså, du må hjælpe mig nu, ellers så kommer den film ikke på. Du er bange til det. Jeg kan bare ikke stangen, så hjælp mig dog, ellers så kommer filmen ikke på. Sæt dig nu over, at den er mere bange for stangen, du er for det. Stangen, chance nu. Rejs dig op og Nej, jeg gider ikke. så er der ikke noget fint. Gå nu derovre for helvede. Hvad hjælper det at stå op? Hvad hjælper det at stå op på sofaen, Stefan? Det hjælper på overblikket. Hold nu bare kæft. Og hjælp mig. Nej, nu stop mig. Hjælp mig nu bare. Nå, Stefan. Ikke så meget hjælp. Det kigger ikke engang efter. Det er simpelthen utroligt. Det gider sgu da ikke, det er tankerdelen. Det er jæger. Det er ikke meget jæger. Jo, det er. Det er Hunter-stav. Gå nu over og kigger nat over din tøs, mand. Den er bag dig. Du skal bare lukke op. Er det bag mig eller noget? Du kunne direkte ud af døren. Lalfe. Den er der overstegt, han kunne overtage det. Den er der ikke. Den er ikke der. Den er også en. Du skal gå ned. Du er en kylling. Jeg kan rigtig snakke med den. Det er en fobi. Det er en sygdom. Kan det? Du kan ikke lade, som du står. Hjælp mig nu. Gå ud på badeværelset og kigge efter. Nej. Nu skal du med en tæt. Og så skal jeg noget vand til kampen. Hvor er den? Jeg kan ikke fortsætte sådan noget. Det kan jeg virkelig seriøst ikke. Så er du så bange for dem. Jeg kan ikke sidde. Så slår den der ihjel, mand. Jeg ved ikke, hvor den er. Gå derovre, rive i tingene, og så kommer den frem. Og så
Nej, det gør jeg ikke. Stefan Johnson. Jeg vil gerne have en flyver fremme på benene. Så kan jeg overskue, så kan jeg lige smaske noget. Men sgu ikke, hvis jeg skal til at rode rundt. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg bliver ikke ud på toilettet, det er meget... Jeg skal jo hen på mig, mand. Du er helt syg oven i bag, og du bliver nødt til at hjælpe. Jeg gider ikke, Stefan. Men det bliver du nødt til. Det har jeg ikke lyst til. Men det bliver du da nødt til. Jeg mener det faktisk. Jeg hjælper lige. Jeg kan stå her i 2 timer. 3 timer. 4 timer. Indtil min tid. Det er bare en narv. Jamen, jeg mener det sgu. Stefan, den er derovre. Nu? Nej, men den er derovre et eller andet sted. Sæt dig ned, så kommer den frem lige pludselig. Nej. Jo. Kom så. Nej. Så skal jeg komme og holde dig i hånden, så går vi derover sammen. Jamen, prøv at høre. Jeg sætter mig ikke derovre, fordi den er derovre. Og jeg sætter mig ikke derovre, fordi lyset er der, den tiltrækker sig lige. Jeg står neutralt sted lige nu. Hvis den flyver, så flyver den naturligvis i den her bane. Så kan du sidde derovre, så kan du sidde og vente på den, så kan du slå den. Nej, for den flyver ikke i skallen på mig. Den er blind. Den går direkte efter lyset. Den ser ikke mig. Den flyver den i hovedet. Når der er nakken inde, mand. Så jeg kan så sidde og stille mig det der, så ved jeg ikke, hvad der sker op i hovedet på mig. Så lover jeg dig for, at jeg går helt af mig op i en blodrus og tæver alt herinde. Du får fucking i hovedet, og jeg går bare til klikker, tror jeg. Du ved, det skal bare ikke ske. Sådan det bare. Sæt dig nu ned. Rejs dig nu op og hjælp mig. Nej. Nu står du og jeg op og hjælp mig. Vil jeg kigge dernede? Sidder den der eller så? Nej. Hvad fanden er det? Den er sagtens nok på forbi. Men jeg går ikke derud. De flyver altid ud på lokum og sådan noget. Altid sådan meget her. Altid ud på lokum. Er det ikke rigtigt? Så. Hvad laver du til? Jeg prøver sådan imod, så det der.